Ja, den slukker selv. Okay, alle sammen. Vores sidste video, den slukker selv. Ja, den slukker på selv, men mig og Mariam vandt. Den slukker selv, så det her er part 2. Så det er nummer 2'eren. Det er det, vi gør på grund af den slukker selv, og det kan vi ikke lide. Så. Det er baby, det der. Ja, slap af. Okay, men den slukker selv, så det her er part 2'eren. Er det godt, ikke? Mariam. Kom til. Ja, så det her er part 2'eren. Men bare se den i den sidste, så var menneskerne i den mørke side prøver ikke at grine. Er det ikke rigtigt? Ja. Det er mærkeligt, at hvorfor man skal prøve ikke at grine, når de slår bare. Okay, se den sidste, og så se den her. Okay? Gå i gang. Det er en baby, det der. Ja, det er sindssygt. Wow. Er du shit? Bloody shit. Wow, de kommer til at løbe hinanden. Okay, det der vil være meget dårligt. Hvorfor griner du af din søn, mand? Er du sindssyg? Far navne ond. Wow, ja. Wow, han er fan. Okay, sweet. So wait. Wow. Wait. Ser fecha. Baywatch dude. Det er ikke sjovt. Han falder i vandet. Sindssygt, tror du kan gøre det? Oh my god. Jeg tror, deres yndlingsfarve er ikke blå. Prøv at blå er min yndlingsfarve, så de kan ikke lide min farve. Er det ikke rigtigt? Get your balance first. Okay. Kom nu. Jeg vil ikke at det. Hvis det falder, så er det det kedeligste. Okay, faldt. Det er kedeligt. Okay, den der bliver meget dårlig. Okay, det er lige der, det går ondt. Hvad var det? Go! Hvad er det for noget? Jeg ved det ikke. De falder og det er onde. Det gør De er i den mørke side. Stop. Hun er bare så nuttet, men menneskerne er helt dumme. Græd han ikke? Wow, han er stærk. Men jeg er også stærk, og jeg kan godt holde det der ud, men Yes, I don't think jeg ved ikke engang, hvor jeg siger det. you fit. Den er ødelagt. Det er inde i en butik. Er du sindssyg? Han falder. Det er bare fald. Hvad er sjovt med det? Han falder bare. Det er bare synd for menneskerne. Han falder. Han falder. Du griner. Du har 3 liv. Du har 3 liv nu. Og jeg har stadig 4. Så lad os gå i gang. Du kan stadig vinde, hvis videoen er færdig, så er det, man er stadig en venner, så er vi begge 2 venner. Wow. Hopper i en trampolin. Okay, du prøver at lave en frontflip. Eller backflip, jeg så den ikke. Oh, you got that? Go! Han falder bare. Eller ikke falder måske. Han slog sig bare i ægget. Wow, han helt falder. Serious? Ja. Yes! You got it! Wow, hvor skifter. Men, jeg så det ikke. Hvad var det? Men lad os gå tilbage i... Lad os se. Vi skal være meget tæt på. Så 3, 2, 1, lad os gå i gang. Jeg så ikke engang, hvad der skete, men det er lige meget. Er det ikke? Jo. Er det ikke bare de former? 2, 1, go! Wow, det er meget dårligt. Jeg kunne godt... Selvom jeg er en barn, jeg kan godt gøre det.
You okay? Hvordan vil han være okay bare på grund af det der? Men hun har slået sig med den. Men I så den ikke, men. Hun skal... Se, hun har slået sig med en menneske. Hjælp din ven, mand. Han faldt. What the fuck? Oh, nej. Let's go, Drew! Way to go! All right, let's get up and go, Drew! Gå nu op og prøv det. Nu er det dårligt. Vi kan godt vende i det her. Det her bliver bare lidt som en plet. Og mopsefit. Ja, det er for chip og kartoffel. Han falder. Oh, God, baby. Oh god, baby. Hvad er det for noget? Oh god, baby. Men. Jeg sagde, oh god, baby. Jeg griner lidt. Det er med, så jeg har 3 liv. Mariam har 3 liv. Ja. Mig og Mariam har 3 liv. Især en mopsefit. Oh, det der ligner faktisk lidt sjovt. Det er ikke så sjovt, fordi han faldt. Jamen, det er et trampolin. Mariam, stop med at gøre sådan, at du ryster kameraet. Jeg vil have mig røre. Wow. Are you? Og jo. Wow, han falder så godt. Han falder bare, falder. Here we go. Eller hvad med grin til din barn, mand? Okay, altså stop med at gøre det. Ikke godt det der derhjemme, alle sammen. Alle sammen, ikke prøv det her derhjemme. I kan falde eller slå sig eller sådan noget. Ikke prøv det her derhjemme. Den 17-årige Du kram. fødte Marcela Guerrero Mieres blev i 1989 voldtaget og kvalt i naturen. Program, gå væk. Sådan der. Færdig med program. Listen, we funny. Jeg kan ikke engang se noget, man kan ikke engang se noget. Jeg kan ikke engang. Men vi kan gøre det til den. Jeg kigger bare i tabletten, men jeg kan heller ikke se det i virkeligheden. Ja, Puh. det kan jeg. Lige før, når det var mørkt. Færdig. Den er færdig. Mariam, dig og mig er ven. Dig og mig er ven. High five. Okay, så nu kan vi ikke gøre de her stand. Luk computeren, ligesom en mopsefit. Luk computer. Hvad skal nu? Sig farvel. Farvel, Asle. Nej, Mina Rafik. Og så det er som jeg siger peace out i virkeligheden. Thumbs up og subscribe nu og peace out. Husk at thumbs up og subscribe og gå den dernede og subscribe og klingeling ting bell button. Og så comment down below om du griner eller hvor den her video går. Gå mener jeg. Og så peace out.